God dag alle sammen, og velkommen til en lille posing comparison video. Det I ser, det er en sammenligning mellem videoen, jeg uploadede her for 7 uger siden cirka, og så noget posing morgen, jeg har lavet her for 2 dage siden. Jeg tænkte lige, at jeg vil give noget kontekst hurtigt, så I kan tænke lidt over, hvor langt jeg er inde i korten, hvor meget jeg har tabt, hvor meget jeg har ændret i forhold til kost, træning og det hele. Så det tænker jeg bare lige, vi hopper ind i nu. Det største forskel, man lige skal bide mærke i, det er, at over til venstre, altså før den 5. december, der havde vi allerede trænet. Så det var post en upper body session, og det over til højre, den 28. januar, der havde jeg ikke spist, eller jeg havde spist et par minutter før, men vi havde ikke trænet. Så det er uden pump, og over til venstre, der er det pump, hvilket måske er lidt svært at se, fordi mit fedtprocent er lidt smule høj, men jeg havde i hvert fald lidt et pump der. Ellers makroer har blevet det samme. Udover de faktisk, jeg snakkede faktisk med morgen i går, og de blev ændret, men da jeg poserede, der var makroerne samme som da jeg startede, hvilket var 850 kalorier, 180 gram protein, 350 gram kulhydrat og 80 gram fedt. Cardio, det røg på her for to og en halv uge siden, tror jeg. Undskyld mig. 2,5 uger siden, og det er 260 kalorier 3 gange om ugen, så i alt 67 kalorier. Og det vælger jeg selv, hvornår jeg har lyst til at lave. Startvægten på cutten her for, ja, i dag er det godt og vel 12 uger siden, var ca. 82 kilo. Så da jeg var helt derovre til venstre den 5. december, der var jeg ca. 4 kilo nede, hvor over til højre, der var jeg 9 kilo nede. Så sådan et forholdsvis stort hop fra ca. 82 kilo til 73, og så startede vi off-season igen her om halvanden uges tid, hvilket jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til. Ellers tror jeg ikke, der er så meget mere end det. Jeg synes selv, at der er stor forskel på de to videoer. Specielt på min ryg, synes jeg, der er stor forskel. Det er af to forskellige grunde, både fordi jeg har fjernet så meget fedt, men også at mine poseringer er blevet bedre. Efter jeg posede første gang med Morten, har jeg øvet mig rigtig mange på de forskellige poseringer. Specielt som han sagde, jeg skal øve mig på. Og så synes jeg også, at de sidder meget bedre, hvilket også viser mit fysik meget bedre frem. Så jeg glæder mig til at se slutningen. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave måske en hjemmeposeringsvideo, bare lige for at have et udgangspunkt for min off-season, så jeg har en idé om, hvordan jeg så ud, lige før jeg startede et overskud igen. Men jeg tænker egentlig, at det var det. Det var ikke, fordi jeg ville snakke under hele videoen, men jeg vil bare lige komme med en lidt smule information, så jeg håber, I har nydt videoen. Jeg håber, I har lyst til at se sådan noget her. Jeg ved godt, det er meget anderledes, end hvad jeg har lavet tidligere, da jeg var meget fokuseret på vlogs og sådan nogle videoer. Men det her, det er hvad jeg går op i. Det er hvad jeg synes, der er spændende selv at se. Så det er også noget, der ryger på min kanal. Forhåbentlig kommer der en vlog op snart. Det er pt. Lidt svært for mig at vlogge, synes jeg selv. Da jeg ikke rigtig laver det mest spændende. Det er bare normal træning, og så er det mig, der sidder og arbejder på nogle programmer og sådan noget. Så det er ikke super meget, man kan filme. Men hvis I gerne vil have, det er bare videoer, hvor jeg måske træner, og så snakker lidt om det. Det er der nogen, der ikke kan lide, men som jeg meget gerne skriver det, for det kan jeg lave meget, meget mere af. Så jeg vil sige mange tak, fordi I gætter med. Snart jeg går ind i hele videoen. Det er helt perfekt. Pull up to my high school in the Jag, model in a passenger and cash all in the bag. Tryna turn baby no money into baby hella bands. I do this, you stupid. I got all the juice, I ain't talking.